Hej derude, velkommen til Fanatics YouTube-side. Mit navn er Daniel, og i dag skal vi snakke om Warhammer. Jeg har taget en Space Marine med, og han er fra spillet Warhammer 40.000. Warhammer blev lavet af Games Workshop, et firma, der ligger i England, og det er nu over 25 år gammelt. Jeg har spillet det i cirka 20 år af mit liv, og malet lige så lang tid, og jeg er simpelthen vild med det. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan vi grunder ham med en spray, hvordan vi basemaler, og hvordan vi lægger nogle skygger på med en washmaling. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer det. Hvis I skulle have nogle spørgsmål, så skriv det her på YouTube eller i vores Facebook-kommentarer, og ellers kan I skrive til os direkte på Facebook. Dagens patient er en Space Marine fra Warhammer 40.000. Når man har købt sin pakke, så kommer alle ens figurer i sådan nogle plastikskemaer. Det vigtige her er at klippe dem ud først. Her har jeg brugt en skarp tang, og bagefter skal vi lime den. Army Painter har lavet en helt fantastisk plastiklim, og den har jeg brugt til at samle ham her med. Når man har proppet lim på, tager det ikke mere end 10 minutter, og så er han klar til at blive grundet. Og det er det, vi skal gøre nu. Når man skal spraye sine Warhammer-figurer, er det rigtig vigtigt, at man ryster sin spray først. Jeg plejer at anbefale, at man ryster den mellem 30 til 60 sekunder. Så får man alt den gode pigment inde i sprayen helt op i dysen, og så er det nemt at spraye sine figurer. Når jeg skal spraye mine figurer, så propper jeg noget lagersnot under figurens base. Så kan jeg sætte den på en papkasse, som I kan se her, og så kan jeg uden problemer gå og balancere den, uden at figuren vælter ned. Når man skal spraye, så har man en afstand på mellem 20 og 30 cm mellem sprayen og figuren. Når man sprayer med en spray fra Citadel, vil jeg anbefale, at man bruger små, korte sprays, når man skal grunde sin figur. Når man har været rundt omkring figuren, så er man færdig. Velkommen til malebordet. Nu har vi endelig fået samlet og grundet vores Space Marine, og nu skal vi til at proppe noget maling på ham. Jeg har fået samlet og sprayet 2 Space Marines, så jeg bedre kan vise jer 2 forskellige teknikker. Vi starter med ham her. Når man skal male, så bruger jeg enten Citadels eller Army Painters malinger. De er vandbaserede og en høj pigment, hvilket gør, at de dækker rigtig godt. Mit allerførste råd er at sørge for at ryste farven rigtig godt, inden vi starter. Jeg plejer at give den et godt shake på godt 5-10 sekunder. Åbn låget, og så er det bare i gang. De ting, jeg bruger, er en malestation, hvor jeg kan sætte mine ting på. Jeg har en vandholder her. Så har jeg en palette, hvor jeg kan blande farver på. Og til sidst, men absolut ikke mindst, har jeg mit våben, min pensel. I den her video bruger jeg flere forskellige pensler, og jeg skal nok fortælle lidt mere om, hvad de forskellige bruges til. Når jeg skal male, så bruger jeg så stor en pensel som overhovedet muligt. Det gør, at det tager kortere tid at male, og jeg hurtigere bliver færdig med min basefarve. Sørg for at få masser af farve på penslen og ned på din malepalette. Grunden til at jeg bruger malepalette er, at jeg bedre kan kontrollere mine farver. Her med Space Marine, han skal være guld. Jeg elsker guld. Jeg altid synes, det har været lidt svært at male, men endelig har vi fået nogle rigtig gode guldfarver fra Games Workshop. Sørg for at få masser af guld på penslen, og så bare male henover. Nu har jeg givet min Space Marine det første lag guld. Det er altid en god idé at bruge 2 små lag, når du maler. Som man kan se her, så er den Retributor Armor guldfarve, jeg har brugt, den er rigtig god, fordi den dækker næsten perfekt med allerførste lag. Så er vi i gang med anden del af Space Marine, og det er simpelthen hans Boltgun gevær. Til det gevær bruger vi Games Workshops Lead Belcher. Det er en rigtig god metalfarve, der dækker. Jeg har skiftet min pensel ud til en lidt mindre pensel, fordi selve pistolen er mindre. Jeg har proppet noget metalfarve på min palette, og nu skal jeg tage med. Så har jeg fået malet hans gevær, og den passer rigtig godt ind sammen med guldfarven. Det var første lag, og det var simpelthen basisfarven. Nu skal vi til at lægge nogle skygger på. Nu er vores guld Space Marine klar til at få detaljer. Vi har brugt en Retributor Armor og en Lead Belcher oven på en sort sprayet Space Marine. Og for at lave detaljer på ham her, så har jeg valgt at bruge en Shade. Citadel Shades er fantastiske til at lave detaljer på. Det er en skyggefarve, der går ind i alle revner på figuren og lægger en flot detalje. Nu skal vi bruge Raglan Flesh Shade. Raglan Flesh Shade er en blanding af brun og rød.
I tager den op på en pensel. Til den her pensel, så bruger jeg en wash brush. En wash brush er en stor pensel, der kan indeholde rigtig meget skyggefarve på en gang. Ned på paletten, og så bare masser af skygge på figuren. Og det man lynhurtigt ser er, at alle detaljerne bliver fyldt ud af den rigtig, rigtig flotte flesh shade her. Det gør ikke noget, at man både rammer den på metallen og på gulden. Når I er ved at være færdig med at proppe jeres skyggefarve på figuren, så kig den lige igennem, om der er nogle samlinger, som der ligger meget skyggefarve på. Hvis der er det, tager jeres pensel og sørg for at suge det meste af skyggen til jer. Det allerbedste resultat er, når man har nogle små detaljer, hvor skyggen ligger nedenunder. Som I kan se, så gik det rigtig hurtigt, og den har fået nogle flotte skygger. Nu skal den bare stå og tørre. Nu skal vi til det, jeg kalder for en dalle-specialitet. Vi har en Space Marine, han er grundet sort, og vi skal male ham rigtig hurtigt. Til det skal vi bruge den største pensel, jeg har, og jeg har godt tænkt mig at male ham blå. Den teknik, vi bruger, er det, som der hedder en overbrush, og det betyder egentlig bare, at jeg tager masser af farve på en pensel, og så maler jeg bare figuren lynhurtigt igennem. Tjek det her ud. Masser af maling ned på paletten, og så er det bare i gang over det hele. Når jeg er rigtig effektiv, kan jeg nå at lave 20 figurer på en time. Nu har jeg givet min Space Marine en overbrush af Citadels Kanto Blue. Nu skal den stå og tørre lidt, og så går vi i gang med at proppe highlights på. Den teknik, jeg gerne vil vise jer nu, det er en teknik, der hedder dry brushing. Man kan oversætte den til tørpensling. Det lyder lidt tørt i det, så jeg bliver ved med at kalde det for dry brushing. Så det skal man bruge en speciel dry brushing pensel. Den er lille, har korte hår, og den er helt perfekt til lige at ramme det yderste af den her fede Space Marine. Vi tager vores Kanto Blue igen, propper ned på vores palette, og den her gang skal vi bruge en lysere blå. Og til det formål har jeg taget en hvid farve fra Army Painter, og den propper jeg simpelthen ned i vores palette. Husk at ryste den rigtig godt. Prop den hvide ned, og den hvide kan vi så begynde at blande med, så vi får en lysere blå. Prop lidt blå i, sammen med hvide, og voilà, så har jeg en lysere blå hernede. Tricket med en dry brush er at tørre så meget af farven af, enten i din palette eller på dine fingre. Jeg plejer at bruge mine fingre rigtig meget, for der kan man dosere farven rigtig, rigtig godt. Hvorfor skal man så af med alt den farve, man lige har fået på? Og det skal man, fordi man nu trækker farven fra sin penselhår aller yderst, og når man så drybrusher, altså trækker sin pensel hen over figuren, så kommer der detaljer på. Bonustip til Space Marines. Når I har deres fødder, og I har deres armor plates, så mal udefra ind. Så får man nogle rigtig fede highlights. Som I kan se, har vi nu brugt 3 highlights på den blå. Vi har bare prøvet mere og mere hvid ind i vores Kanto Blue. Og automatisk kommer der skygger, hvor den mørkeblå er, og der kommer de her highlights der, hvor alt den hvide farve bliver. Til sidst kan vi bruge ren hvid. Så er vi blevet færdige med de 2 Space Marines. Den ene Space Marine, den lavede vi en guldfarve på, efterfulgt af noget sølv på hans pistol, og så sluttede vi af med at give en wash. Og hvis man kan se det her, så er han blevet rigtig, rigtig flot. Jeg skal nok huske at stille figurerne hernede i butikken, så folk kan komme ned og se dem i levende liv. Den anden figur, det var den blå Space Marine. Vi lavede dalle-style, hvor vi skyndte os med så stor en pensel som muligt og proppe så meget farve på. Vi var færdige rigtig hurtigt, og så lavede vi det, der hedder en dry brush bagefter, hvor vi tog en lidt lysere farve, en lidt mindre pensel, og så lavede vi også bare lag på lag på. Det tog ikke meget mere end et par minutter per figur. Og bare på et minutter kan man nå at få et rigtig, rigtig fint resultat. Et rigtig nemt og godt fif herfra er, at I skal ikke være bange for at lave fejl. Der er ikke noget, der hedder fejl, når man sidder og laver figurer, og hvis man nu synes, at man er klokket totalt i det, så maler man bare over igen. Jeg kan sige så meget, at de første figurer, jeg lavede for over 20 år siden, der tog jeg egentlig bare figuren, dyppede ned i malingen, tog den op igen, og så var jeg færdig. Og jeg er blevet lidt bedre siden der. Og det kræver øvelse, og det kræver også, at man bare hopper ud i det og bliver færdig. Det var vores lille video med, hvordan jeg maler nogle Warhammer-figurer. Vi har gået igennem noget basemaling, noget spray, noget dry brush og noget overbrush.
Jeg håber, I kunne lide det. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv endelig til os her på vores YouTube eller Facebook-side. Husk at subscribe, enten til YouTube eller Facebook, og så ses vi derude. En lille ekstra ting. Shadowspear udkommer her på lørdag. For dem, der ikke har hørt det, så er Shadowspear det nye Warhammer 40.000 sæt. Det er pt. Udsolgt. Alt det, vi har fået ind på forudbestilling er udsolgt, men vi har nået at få en ekstra sending. Den udkommer på mandag. Så dem af jer, der bestiller nu, I må desværre vente til mandag for at hente jeres kopi. Det håber jeg er så okay. Og nu skal jeg ned og lave figurer. Hej med jer.